et krav at bære mundbind, når man skal købe ind? Ja, men det første jeg tænkte var, nu kommer det så. Vi har jo set det i udlandet før, og det er så ikke en helt overraskelse, at det så også vil komme til Danmark. Så det var den første tanke. Ja, og hvis man nu som mig er lidt glemsom, eller at man bare skal handle spontant, som man jo også ofte gør, og ikke har fået den mundbind på, inden man kommer ind i butikken, hvad kan man så gøre? Ja, det er jo en mærkelig situation. Hvis ikke man har et mundbind, så kan man ikke gå ind og købe et mundbind i en butik. Så det, vi har tænkt os at gøre, det er ligesom det, vi har gjort i vores butikker i Nordtyskland, som jo skulle have brugt mundbind i lang tid. Nemlig, at man kan gå de første skridt ind til kiosken, og så købe et enkelt mundbind, og så gå over og handle. Hvis ikke der er en kiosk, så bliver det så over i kasse 1 i stedet for. Og vi håber på, at det er en løsning, der vil kunne fungere. Så man kan godt handle, selvom man faktisk lige har glemt at få et mundbind med i tasken? Ja, det skal jo helst være sådan, at man kan få aftensmad, selvom man ikke lige har fået et mundbind med. Så vi prøver at finde den her løsning, den skal nok kunne gå. Og nu kan jeg se alle de her kasser, som står ved siden af dig med mundbind. Der kommer jo til at være en enorm efterspørgsel på mundbind, fordi man skal til at bruge det ikke bare her i Superbrugsen, i supermarkeder generelt, men også på biblioteker, på museer osv. Har I nok mundbind til, at alle kunder kan få mundbind? Ja, lige for tiden, der sælger vi omkring 700.000 mundbind om ugen. Men vi har altså 10 millioner mundbind ude i butikkerne, og vi har yderligere 18 millioner mundbind på lager. Så det rækker altså et godt stykke frem i tiden, og der er tid nok til at få flere hjem til Danmark, hvis det er. Men vi skal stadigvæk gøre det, som vi hele tiden har gjort, nemlig at man skal købe én pakke, så skal man bruge den, og så skal man købe en ny pakke. Ikke noget med at stable op derhjemme. Men der går jo lige et par dage, før det træder i kraft, så hvordan skal danskerne forberede sig bedst muligt på at skulle bære mundbind, når de skal have noget at handle? Jamen, som man allerede kan se fra her til morgen af, så er der mange danskere, der er begyndt at bruge mundbind, fordi man tænker, jamen hvis det er en god idé at gøre det, så er der ingen grund til at vente til på torsdag. Og det er sådan set fint nok, fordi så bliver vi alle sammen mindet om, når mundbind i butik. Så det er faktisk en meget fin indfasning fra nu til på torsdag, så det forventer vi egentlig ikke bliver noget problem.